Og fra en urolig verden hjem til Danmark og spørgsmålet om dansk identitet. Vi har jo, som det vil være vores trofaste seer bekendt, en forkærlighed for den danske sangskat her på redaktionen. Og det er da heller ikke gået vores næser forbi, at den seneste måneds mest solgte plade herhjemme består af en række danske sange, fortolket af ingen ringer end Kim Larsen. Velkommen, Kim. Tak for det. Hvorfor er det, at sådan en plade som den sælger 100.000 på 3 uger? Hvorfor er det, vi så vilde med de danske sange? Aner det ikke. Det må være, som vinden blæser. Det tror du virkelig ikke, der er et eller andet, som... fordi du har jo sunget både på dansk og på engelsk, men det er jo altid de danske sprog, der sælger bedst, ikke? Det er dem, jo, som det er det, jo. Ja. Ja, det er det. Jeg ved ikke, hvorfor. Du finder ikke det? Det må være ligesom de der kom en anden dame, så sagde hun til mig, det der, vi havde lavet en forrige plade, den der var på italiensk og sådan noget, og sagde hun, vi kan ikke forstå, hvor du søger, Kim. jeg er vokset op med Little Richard og sådan noget, jeg anede ikke, hvad de sang dem der, men... Så jeg har altid været ligeglad med sproget. Jeg har altid lyttet til musikken. Ikke? Hvorfor er du så endt med danske sange her så mange år efter? For det er jo altid nogen, du er vokset op med. Ja, det er det. Ja, det er rigtigt. Men jeg har altid vidst, at jeg skulle indspille de sange der. Ikke? Altså, dels har jeg jo stjålet med arme og ben fra dem. Ikke? Og har syntes, sig på et eller andet tidspunkt, der måtte jeg ligesom synge originalerne. Ikke? Og holde også meget af de sange. Ikke? Altså, det er jo sange, der har holdt længe inde i mit hoved. Ikke? Ja. Så en eller anden værdi har de jo. Ikke? Lad os prøve at se på... Vi har taget en af dem med, den som nok vil være den mest forudsigelige af dem virkelig. Lad os prøve at høre en lille bid af den. Det var en lørdag aften. Jeg sad og ventede dig. Det var en lørdag. Ja. Yeah. Hvorfor tror du, at sådan en sang som den der, den holder? Hvad er det, der får dig til at tro, at sådan, det er bare en lørdag aften, at den holder i 2001? Ja, det er jo ligesom Shakespeare holder, ikke? Altså, det er... Jeg lægger mig på sengen og græder så bitterligt. Altså, den er jo lige på kanten, det sentimentale, ikke? Men den kommer ikke derover, vel? Og det vil sige, at den... den er skamløs. Den våger et eller andet, og uden at blive til sådan noget sirup, ikke? Mm. Og det er jo lige der, det bliver spændende, ikke? Både i poesi og i musik og film og underholdning i det hele taget, ikke? Ja. Der, hvor du går på de kanter der, ikke? På grænsen til det skamlige. Ja, og på grænsen til sentimentalitet, ikke? Der bliver snart meget om danskhed, og det har også været et stort tema herhjemme i det her efterår med valgkamp og verden omkring os og den slags. Hvad forbinder du med danskhed? Ja, det er svært at definere. Du har lige så godt spørge mig, hvordan jeg vil definere farven blå, ikke? Men altså, først og fremmest, altså, så vil jeg sige... Altså for at definere danskhed, så bliver jeg nødt til at prøve at definere, så bliver jeg nødt til at gå tilbage i tiden. Jeg har svært ved at definere den for tiden, ikke? Altså det er jo noget med Oswald Helmuth, det er noget med Poul Reichhardt, ikke? Og det er noget med Storm P, ikke? Jeg er en af de få, der er mange af, ikke? Og sådan nogle ting der, ikke? Svejementaliteten, ikke? Mm-hmm. Og alle de ting er jo væk nu, ikke? Så det, hvis jeg skal definere danskheden i dag, så bliver det på en meget nærig facon, så vil jeg sige, at det er at være dansk, det er at bo i Danmark og tale dansk. Det var ikke meget. Nej, det var det ikke. Men at du, det, som jeg fornemmer lidt, det er lidt det der med fædrelandet. Igen, hvis man bevæger sig på kendende sentimentale, bruger det ord rigtigt, fædrelandskærlighed. Altså det der med at kunne bruge nogle af de begreber og det sprog, som man forbinder med danskhed. Jo, men der findes jo to begreber. Der er nationalisme, ikke? Og så er der fædrelandskærlighed, ikke? Og nationalisme, som jeg ikke bryder mig om, det er jo sådan en anden form for fanatisk fædrelandskærlighed, ikke? Jeg bryder mig ikke om fanatisme i det hele taget, kun hvis man bliver forelsket, ikke? Mm. Men hvad skal man sige, altså, fædrelandskærlighed, det vidste jeg ikke, jeg led af, før jeg boede i New York i 3 år. Og der pludselig vågnede jeg op en morgen, da jeg havde drømt på engelsk, og savnede Danmark noget så forfærdeligt, ikke? Altså... Men er det ikke noget med sproget at gøre? Fordi det er meget med sproget at gøre, ikke? Men også meget med det der at gøre, at når du er et fremmed land, så kan du måske sige nej på 3 måder, ikke? Men amerikanerne, de kan jo sige nej på 30 måder, ikke? Mm. Det kan du kun på dit eget sprog, ikke? Der er, eller ikke. Du ved, det, alle de der små bitte ord der, ikke? Mm. Dem kan du kun
finde rundt i på dit eget sprog. Ikke? Men når man ser nu sådan et klip som det her, eller helt taget ser dig optræde og synge, så kan man jo se, hvordan du elsker at bruge sprog. Du smager på ordene. Du leger med sproget. Ja. Ja. Altså, det må jo være den kærlighed til sproget, som et eller andet sted også har en betydning for dig. Ja, det er det også, men jeg kan også godt lide at synge Be-ba-be-lula, she's my baby. Det er også godt, ikke? De dele af det engelske, ja. Ja. Men altså, men det danske sprog, fornemmer jeg i hvert fald, har sådan en del med den definition af danskhed at gøre, som du snakker om. Jamen det danske, ja, det ved jeg ikke, men altså, det vil jeg ikke sige. Det danske sprog, det er jo bare noget, man er født med, ikke? Altså, hvis jeg var vokset op i Finland, så havde det været finsk, ikke? Altså, men du dyrker det dog. Du er jo, ja, det er jo fordi, det er sprog, jeg er hjemme i, ikke? Mm. Altså, jeg kan jo finde ud af det, ikke? Mm. Altså, jeg ved, hvad det sprog, det indebærer, ikke? Jeg ved ikke, hvad engelsk eller italiensk det indebærer, men det er meget sjovt at synge på det en gang imellem alligevel. Nu er du ikke nogen årsong længere, men du har udtalt til en avis, at du stadig leder efter den rigtig store sang. Hvorfor gør du det? Ja, fordi jeg synes aldrig, jeg har lavet den. Du har lavet fantastisk mange gode sange. Men det var den sagt. Men den rigtig store, hvad ligger der i det? Jamen, det er jo den der, hvor man... Jeg kan huske, at jeg havde en drøm engang. Og jeg har sådan, at når jeg drømmer en sang, ikke? Så kan jeg lige det der punkt der, hvor man er halvvågen og halvsover, ikke? Der kan jeg lige ind til båndoptageren, bang, og lige få den ned, ikke? Sådan er der næste dag, ikke? Men for nogle år siden, der drømte jeg, at stod på en scene med et band, og der var et publikum, der kogte, og vi spillede en fantastisk sang, ikke? Mm-hmm. Tekst og hele balladen var der, og det svingede, og lyden var fantastisk, ikke? Det var væk lige, da jeg vågnede. Den vil jeg gerne lave. Vi får se, om det lykkes en dag. Ja. Skal i hvert fald tak, fordi du kom her. Og selv tak. Rigtig god jul. Og tak for øl. Tak i lige måde.